Mine damer og herrer, velkommen til Kaffefriheden! Vi lever i en mørk tid. På mere end en måde. Natten er mørk som skyerne over hovedet, og lyset er væk som glæden ved at være fri. Men jeg har inviteret jer her i aften for at fortælle jer, at dette stopper her og nu på dette sted. Betragt det som en anden verden end den I møder, hver gang I går uden for jeres dør. Her er I frie til at være jer selv. Den næste drink er på husets regning. Nyd den, mens I nyder det næste nummer. Giv en stor applaus til de yndige og talentfulde Spåne. Et par øl, tak. Så gerne. Og se til mig selv. Selvfølgelig. Nå, lillebror. Hvad siger du så? Det er et godt sted, Preben. Vores egen lille københavner-oase. Er det så hende? Hvad mener du? Hende, der skal repræsentere det nye i min lillebror.
Manden? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at jeg bliver nødt til at gå herind, for ikke at komme til at grine. Nu forstår jeg bedre, hvorfor du var begyndt at tale om engle. Jeg troede, det var religiøst vanvid. Værsgo. Øl på husets regning. Til husets venner. Vanvid, det er det måske, men det er ikke religiøst. Er hun egentlig ikke jøde? Jo, og hvad så? Altså, tror du, hendes forældre vil bryde sig om, at hun bliver gift med en lutheransk præst? Det ved jeg da ikke. Og hvad med mor? Tror du, hun vil blive glad for at have en jøde i familien? Men jeg tror, jeg elsker hende. Det er ligegyldigt for sådan nogle religiøse mennesker som mor. Det vil aldrig gå godt, Paul. Tror du ikke? Jeg tror desværre, det er håbløst. Hvad med dig selv og din tysker? Du er ikke et hak bedre selv. Slap nu af, Paul. Jeg laver sjov med dig. Det var ikke morsomt. Hvad skulle være det så? Jeg vil gå over og finde min tysker. Så kan I få lidt privatliv. Hvor var dog det? Hej Paul. Henriette. Går det godt? Jo, tak. Jeg tænkte, om du ikke ville byde mig en øl. Sally. Så gerne. Så selvfølgelig en lille sidevogn til. Perfekt til at skulle skubbe sig ned med. Jeg tænkte, om vi ikke skulle gå lidt udenfor. Jeg ved snart ikke. Hvorfor ikke? Jamen, Johanna, hun venter på mig. Hun kan godt vente lidt endnu. Jeg vil bare gerne snakke med dig om noget alene. Om hvad? Men det kan jeg ikke sige herinde. Paul, hvor bliver du af? Undskyld, jeg blev lige lidt opholdt. Ja, jeg skulle faktisk lige til at gå udenfor. Nå, er det sandt, Paul? Egentlig ikke. Du havde lige lovet, at du ville gå med mig udenfor. Nej, jeg har. Du havde lyst lige før. Så ændrer du bare holdning, bare fordi hun kommer. Altså, hvis han siger, at han ikke har lovet dig noget, tror du så ikke bare, at du har lagt for meget i noget betydningsløst? Du skal bare blande dig udenom. Blande mig udenom hvad? Jeg vil bare gerne snakke lidt med Paul alene. Men ja, du har ham tydeligvis i kortsnor. Jamen, hør nu her, Henriette. Jeg var faktisk lige ved at hente øl til Johanna. Vi kan snakke sammen senere, det lover jeg. Ja. Nå, så det gør du. Ja. Ja, hvorfor ikke? Okay, kan du ikke se, hvad hun har gang i? Hun sagde, at hun skulle snakke med mig om noget, som hun ikke kunne sige herinde. Ja, det er nemlig rigtigt. Ved du hvad? Jeg synes, du skulle tage og sige det herinde. Det kan vente. Her er din øl. Tak. Hej Paul. Hej Arne. Hvad gik der af Henriette? Det ved jeg ikke. Hun opførte sig meget mærkeligt. Det synes jeg også, vi dansede, og så lige pludselig rev hun sig bare løs. Jeg lige skulle prøve at finde hende og høre, om der er noget galt. Ja, gør det. Hvad er der galt? Hvad vil du? Jeg vil bare se, hvordan du har det. Arne? Hvad har hun, som jeg ikke har? Hvem? Ja, Johanna selvfølgelig. Hvorfor bekymrer du dig om det? Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor Paul han er så forgabt i hende. Jeg synes altså også, du skal til at glemme Paul. Kan du ikke bare blande dig udenom? Nej, og det er også for dumt at hænge sig fast i noget, man ikke kan få, Henriette. Jeg kan ikke bare slukke for mine følelser. Nej, men du kan jo prøve at tænke på noget andet. Hvad? Sådan et eller andet. Kan ikke. Kan du ikke bare prøve? Nej, jeg kan ikke! Henriette? Hej Johanna. Hej, Primaris. Det var dejligt, at du kunne komme til vores store åbning. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg da ikke gå glip af. Så blev det altså dig, der knækkede min lillebror. Sally, en omgang mere. Har du egentlig mødt min forlovede? Hej, Johanna. Og Gisela. Jeg har hørt så meget om dig. I måde. Hele familien samlet. Hvad synes du egentlig om stedet? Det er virkelig flot. Jeg glæder mig til at gå på scenen. Det gør vi
andre også. Jeg glæder os til, at du kommer sent i hvert fald. Ikke sandt, Poul? Jo, meget. Gud, hej Asger. Hvor har du været hele aften? Mine damer og herrer, jeg kan konstatere, at Café Frihed, det er en bravende succes. Hvis der skulle være noget, I mangler, så må I lige sige til. Hvad som helst. Kan jeg have en fortsat god aften? Men Asger, det... Hvorfor lusker han sådan rundt? Det ved jeg ikke. Han er vel bare sådan lidt lusket. Nej, Arne. Hvor er Henriette henne? Ja, men hun gik. Det var da ærgerligt. En skål. For frihed til at være sig selv. En skål for Café Friheden. Skål! Skål! Skål, skål, skål. Godmorgen, fru Sørensen. Jeg havde håbet på at finde Malene. Det er jo bare min forlovede. Hende kender de da godt. Ja. Du må tale med mig om noget vigtigt. Du står på deres flydiskretion. Godmorgen, fru Sørensen. Godmorgen, frøken. Hvad er det, der er så vigtigt? Det er en ømtålig sag. De må hellere følge med ud i køkkenet. Rasmussen. Vi skal nok. Vi kommer om lidt. Hun virkede godt nok bekymret, hende, Sørensen. Jeg har aldrig set hende sådan før. Nej, vi må hellere skynde os derned. Jeg ved, jeg hader at skynde mig om morgenen. Jeg er så langsom. Kom nu lidt hurtigt. Ja. Vi kan ikke lade hende vente hele dagen. Hun har vækket os lidt tidligere. Eller, nej, helst ikke. Vil du lige nu? Ja, selvfølgelig. Kom så. Tak. Ej, vi skal også have ordnet sengen, Preben. Skynd dig lidt. Lige nu er jeg bare glad for, at åbningen gik godt i går. Det var en rigtig dejlig aften. Bestemt. Hvordan sidder mit hoved her? Synes du er smuk? Kom. Hey, se dig. Fint. Se dig. Skal nok. Det er min jæse, Rakel. Sæt jer så herovre. Goddag. Goddag. De har da aldrig nævnt, at de havde en jæse. Rakel er lige kommet her til Forhus. Hvad drejer det så om? Det er altså lidt hektisk. Jeg vidste ikke engang selv, at hun skulle komme. Jeg tror, det er bedst, Rakel selv fortæller det hele. Jeg kommer bare til at sige noget forkert. Beklager ulejlighed, men jeg havde ingen andre. Hvad er der galt?
Ja, det var meningen, jeg skulle være til hjem igen i dag. Men hvad er problemet? Det er mine forældre. Jeg læste det her i morges. Højtstående jødisk ægtepar fængslet for terrorvirksomhed. Datter også mistænkt for samme affære. De har taget mine forældre, og nu er de også ude efter mig. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, men så kom jeg i tanke om min fasterbrud her. Terrorvirksomhed? Hvilken terrorvirksomhed? Det er tyskerne. De er begyndt at hente jøder. De siger, de skal forflyttes. De møder op hos folk og lover dem intet ondt. Folk bliver bedt om at pakke en taske med vigtige genstande og værdier. Så skal de møde op på toget. Der bliver taskerne stillet, og toget kører folk til lejre, hvor de bliver sat til at arbejde. De, der kan arbejde, bliver ved til de dør udmattelse. De, der ikke kan, bliver slået ihjel. Det kan næsten ikke være rigtigt. Det må være et rygte. Mine forældre arbejdede med at advare folk, før det var sent. Vi sendte så mange, de kunne på en båd til Sverige over Samsø. Ja, de var blevet opdaget, mens jeg var herovre. Jeg kan bare ikke tro det. Jeg mener, jeg er ikke spor på tyskernes side. Men jeg kan bare i min vildeste fantasi ikke forestille mig noget så absurd. Jeg har selv set billeder. Det er forfærdeligt. Min onkel, tante og kusine i Hamburg er også bare forsvundet. De plejede at skrive en gang om ugen. Om alt, hvad der foregik. Min onkels forretning blev smadret. De blev konstant chikaneret på gaden. Pludselig kom der ingen breve mere. Men hvorfor er du egentlig herovre? Men tror du på det? Jeg skulle møde nogen. Nogen, der skulle hjælpe til her i København. Ja, jeg havde nogle breve med fra mine forældre. Jeg har aftalt mødested, men ingen dukkede op. Jeg gik ud fra, ja, de også har set avisen. Men hvorfor fortæller du os det her? Jeg har brug for et sted at skjule mig. Det var min idé, hr. Rasmussen. Jeg tænker, at de er alle ikke bare vil lade stå til. Men hvad kan jeg gøre? Jeg tænker på deres nye sted. Deres café. Men hvis hun virkelig taler sandt. Jeg kan næsten ikke tro det. Men så er vi nødt til at hjælpe hende. Men er det sikkert? Selvfølgelig er det ikke sikkert. Men hvad er sikkert? Tror du, det er sikkert at drive en smugkrog? Under alle omstændigheder er det sikrere for hende der, end her i huset. Vi må have de andre med. Vi kan ikke gøre det under deres næser. Men så må vi tage ud og tale med dem. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor taknemmelig jeg vil være. Men det skal nok gå. Men lad os komme afsted. Lad os det. Ja. Du kan altså ikke bygge hotel endnu. Du har ikke strandvejen. Tror du virkelig, jeg bekymrer mig om den slags? Jeg er en stor skibsredermillionær, Asger Frederiksen. Jeg bygger sgu, hvor det passer mig. Desuden fik jeg forresten ikke mine 200 kroner over start. Ja, det er for sent nu. Og det er også min tur. Nej. Okay. Yes! Så, prøv lykken nu. Det er mig, der får Matador-legatet. Og du falder ned for dine høje pengetænder. Asger. Sally, hvad står der? Jeg beklager, Arne. Dit mørklægningsgardin, det dækker ikke selv, hvad vi købte. Nu skal vi betale 10 kroner i bog. Det er et uretfærdigt spil. Du skal bare ikke flere for forretning, Arne. Hvis du bare bliver bag bart.
så går det sgu nok alle sammen. Du burde helt klart være plantageejer. Ja, det er livet, Arne. Det er sgu livet. Ja, og livet er kort. Så skal man rydde op. Skal vi ikke have noget at drikke? Men er det livet? Er det livet at sidde her på en lukket bar og løse verdenssituationen? Ja, det er sgu det hele handler om, Arne. Skal vi have øl, eller skal vi have snaps? Jeg mener bare, det vi gør lige nu, er det ikke lidt det samme som at gemme sig og stikke hagen mellem benene? Vi tager sgu bare begge dele. Vi burde gøre noget, jeg skal ikke bare være ligeglad. Hjælp til på en eller anden måde. Hjælp til med hvad? Danmark var engang sådan et frit land. Det burde ikke være nødvendigt at gøre ting i det skjulte. Der findes ingen frie lande, Arne. Kun havet er frit. Kun der kan man være sig selv og gøre, hvad man har lyst til. Der findes intet som at stå der på dækket og skue ud over Rum Sø og se delfiner springe rundt lige for neden af dig. Det lyder også fantastisk. Jeg vil snart ud igen. Det er det eneste sted, jeg er sådan rigtig lykkelig. Men burde landet ikke være lige så frit som havet? Jeg er træt af at gemme mig bag de her mørklægningsgardiner. Jeg savner byggens lys og den tidlige morgen. Det er som om, jeg ikke rigtig føler andet end savn. Det værste ved landjorden er, at den er fast. Man dykker jo først ned i den, når man er død. Det ser jeg nu frem til. Men er det meningen med livet? At gå og føle savn? Ja, det er det, vi mennesker gør. Vi kan forestille os noget andet, og derfor forestiller vi os altid noget bedre. Jamen, så skaber vi os noget bedre. Det er jo på den måde, mennesket er blevet til det, de er i dag. Hvad er det for noget bedre, du snakker om? Jamen, hvad tror du? Du synes, vi skal gøre noget ved de der grå mænd der, ikke sandt? Men det er vores pligt at kæmpe. Vi har ingen ret til at gemme os. Ja, det er også vores pligt at føde børn og være gode ved hinanden. Jeg mener det alvorligt, Asger. Virkelig? Ja, det vil Gud, jeg gør. Der findes rigtig mange mennesker, Arne, der har rigtig store ord i munden. Men de fleste gange er de store ord lige så hule som lastrum på et skib. Men mine ord er ikke spor hule. Virkelig? I så fald, så er det sgu meget interessant, det du siger. Sally? Ja? Kom lige herover og sæt dig. Hvad sker der? Altså, han er Prebens ven, og Preben er ikke klar. Du holder på hemmeligheder, Arne. Hvad taler du om? Piane og Gisela! Velkommen. Tak for i går. Hvad? Har I ikke været hjemme endnu? Næh, vi har sgu bare siddet her og løst verdenssituationen. Ikke sandt, Arne? Jo. Har I forresten set Paul? Næh. Jo. Nå ja, Han gik, det er rigtigt. han gik sammen med Johanna. Vi var det eneste, der blev. Ja. Der er en, I skal møde. Rakel. Goddag. Vil du ikke sidde ned? Jeg glæder det mig at møde mig. Rakel har en temmelig ubehagelig historie at fortælle. Har vi ikke alle det? Hvad drejer det sig om? Hun har brug for et sted at skjule sig. Er nazisterne ude efter hende? Eller har hun rød bank? Det er det første. Nå, for satan. Situationen er, hun har spurgt os om hjælp. Jeg er ked af det, men jeg havde altså ingen andre. Du kan da sagtens være her. Ja, det vil da være helt perfekt. Er det ikke hvad meningen med stedet her er? Vi har drikke til det tørlagte, og vi har ly til det nødstede. Vi skal altså overveje det nøje. Hvis vi gør det her, så er vi en del af modstandsbevægelsen. Modstandsbevægelsen! Pragtfuld! Jeg har altid drømt om at være frihedskæmper, jo. Det er i hvert fald i orden med mig. Hvad med Henriette? Kan vi fortælle hende det? Fortæl mig hvad? Hun er altså god nok. Vi taler hjem. Hvad med hun? Jamen, det er Rakel. Hun er på flugt fra tyskerne. Hvad har hun gjort? Men hun har ikke gjort noget. Jeg må lige have mig undskyld, men må jeg ikke få noget at drikke? Jo, nu skal jeg straks være der. Kom nu med. Du må trænge til noget stærkt. Hvad er det, der foregår? Ja,
Så vidt jeg har forstået, så er hendes forældre blevet arresteret i Aarhus. Og de eftersøger også hende. Du skal ikke være bange, Smukke. Du er i sikkerhed her. Vi er ikke ligefrem tyskervenlige her hos os. Spørgsmålet er, om vi kan stole på jer alle sammen. Hvad snakker du om, du? Er du i tvivl om det? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg vil bare ikke have, at det slipper ud. Jeg stoler på jer, men jeg stoler kun på jer. I må ikke fortælle det til en sjæl. Vi har lagt for mange kræfter i jeres sted til at lade noget som helst, at bringe i far. Men hvem skulle vi fortælle det til? Det ved jeg ikke. Vi skal bare være sikre på det. Vi skal kende konsekvenserne, hvis vi bliver opdaget. Kan vi stole på alle gæsterne, der kommer her? Hvordan skulle de opdage noget? Hun kan jo bare sove her om dagen, og så om natten, der går hun jo i et med mængden. Jamen hvad hvis det samme sker igen? Hvis ham tyskeren kommer og opdager, at vi har en flygtning fra nazisterne boende. Det er langt fra sikkert. Det er det, jeg vil frem til. Vi skal kende konsekvenserne, og vi skal være enige om det. Det skal være vores pagt. Preben, er du bange? Hvorfor skulle jeg ikke være det? Det er jo ikke længere nogen lak. Vi er jo skide fulde. Har du måske nogensinde set mig ædru? Tro mig, Preben Anders. Jeg er ved min fuldeste 5 sanser, så jeg ved udmærket, hvad der kan ske. Men er vi alle sammen klar til det ansvar? Altså, vi snakker om at beskytte en af vores egne. Jeg er klar. Det er altså også. Ja, og du kender jo mit svar. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det vil sige. Vi siger det alle sammen. Det er ikke noget problem. Vi kan sagtens klare det. Men ved vi det? Ved vi det virkelig? Det tror jeg ikke, vi gør. Jeg ved det heller ikke. Det kan godt være, jeg er en kujon. Men spørgsmålet er, om jeg er den eneste, der er ærlig nok til at indrømme det. Det er ikke det, der er spørgsmålet, Preben. Spørgsmålet er i virkeligheden, om du er høj, eller om du er lang. Hvad mener du? En mast. En mast, der står op, er høj. Og hvis den ligger ned, er den lang. Står du op, eller ligger du ned? Er du høj, eller er du lang? Ved du, hvad forskellen er? Er du helt sikker på, at du ved, hvad forskellen er? Den høje mand lægger frygten og tvivlen til side, og han accepterer, at det er en vigtig del af det at være menneske. Og han står op, selvom det blæser. Nu blæser det, Preben, så det er på tide at blive stående. Personligt så elsker jeg blæst, for man kan indfange den, og man kan få den til at arbejde for sig. Hvis man gør det rigtigt, så kan man rejse over store afstande. Jeg er bange, Asger. En mast kan også knække, hvis vinden bliver for stærk. Du skal være bange. Ellers så kunne man kalde dig sindssyg. Hvis vi bliver taget, så bliver vi sgu ikke behandlet med fløjlshandsker. Først så vil vi blive udspurgt. Og hvis vi ikke svarer, så vil de flå neglene af os. Og de vil tæske os med stålkabler. Og de vil sætte strøm til os. Og de vil blive ved, indtil vi har sagt alt. Og når vi har sagt alt, ja, så bliver de sgu ved lidt endnu, bare lige for at være sikker på, at vi har sagt alt. Og det bliver sgu ved helt indtil vi er døde. Så prøver du at opmuntre mig? Ja, nu kender du konsekvenserne, hvis det bliver taget. Mig generer det egentlig ikke. Ved du hvorfor? Nej, for det generer mig. For hver eneste nej, de hiver ud af mine fingre, så vil jeg blive mere og mere overbevist om, at det er rigtigt, det jeg har gjort. Desuden, så er der sgu ikke nogen grund til at være bange for noget som helst. Vi skal alle sammen dø, så se det som en leg. Guten Tag, min fine ven, mit navn er Dr. Totenkopf. Det er en dejlig dag i dag, for jeg skal lege lidt med dig. Jeg har hørt, at du er asocial og ikke gider snakke, men det skal vi nok få styr på, ja, vi gør det til en leg, vi siger. Hi, ha, ha, oh, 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 oh. Hi, ha, ha, oh, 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 oh. Fra jeg var en gang, på taget rundt i Mordersave, vidste jeg, der var givet mig en særlig gave. Alle dem stødt på,
fremskridt er der sket inden for turens fag. Ja, jeg har aldrig fejlet, og jeg gør det næppe i dag. Og der bliver snak, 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 snak. Snak, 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 snak. Snak, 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 snak. Kom nu ind og sæt dig ned og nyd lidt op og lidt i selve. Jeg kommer snart, og så skal vi noget at bestille. Spænd dig fast og slap nu af, så skal vi ud og køre. Alt du kan fortælle glæder jeg mig til at høre. Du må ikke være nervøs, det vil føles som en døs. Du skal bare lade mig følge dig på vej. Det bliver ikke særlig slemt, det bliver faktisk ganske nemt. Vis mig tillid, du må ikke sige nej. Jeg er den bedste på mit felt, og jeg gør det helt specielt. Ingen siger mig imod, vi har munden fuld af blod. Og inden for turens fag har jeg aldrig fejlet, og jeg gør det næppe i dag. Skøn, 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 skøn. Skøn, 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 skøn. Skøn, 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 skøn. Min moder sagde til mig, du skal tage det som en mand. Det synes jeg også, at du gør, så lad mig sætte dine negle i stand. Vi siger klip, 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 klip. Klip, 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 klip. Klip, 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 klip. Se det i øjnene, Preben Anders. Det sker måske. Måske aldrig. Det eneste, jeg ved med sikkerhed, er, at jeg i hvert fald ikke har tænkt mig at leve evigt. Det er fantastisk, det her. Jeg har aldrig oplevet det her før. Jeg har aldrig været forelsket før. Det må du se at forvente dig til. Min bror, han lavede sjov med mig. Han sagde, at vi var et dødsdømt par. En jøde og en lutheransk præst. Hvad vil vores forældre ikke sige? Men det er selvfølgelig også en smule uortodoks. Lidt ligesom Romeo og Julie. Ja, som Luther og den bortløbende nonne. Ja, og Sixten Spar og Olivia Madigan. Ja, alle de tre eksempler, de er jo enormt lykkelige. Ja, de var alle sammen lykkelige, så længe de levede sammen. Jeg vil gerne leve længe sammen med dig. Vi lever så længe, som det er meningen. Det kan vare for evigt, hvis vi bestemmer os for det. Lad os det. Venter du nu? Nej, du må hellere blive her. Skynd dig. Det skal jeg nok. Henriette, hvad laver du her? Jeg vil bare lige se, hvordan du havde det. Det var en vild fest i går, hva'? Jeg har det fint, tak. Og du kom også godt hjem. Ja, tak, men jeg har altså besøg lige nu, så... Aha. Jeg vil simpelthen heller ikke forstyrre. Jeg synes bare, der var noget, du skulle vide. Hvilket? Jeg kommer lige fra caféen af. De er blevet sindssyge, Poul. Hvordan det? Der er kommet den her pige, som er på flugt fra nazisterne. Og nu vil de skjule hende. Det synes jeg bare lige, du skulle vide. Jeg vil i hvert fald ikke være med til det. Vil du? Henriette, jeg skal være præst. Hvilken præst vil jeg være, hvis jeg nægter at give asyl? Jeg elsker dig, Poul. Undskyld, jeg ved godt, det kommer lige pludseligt. Men jeg kan ikke holde det ind længere. Lige siden jeg så dig første gang. Jeg kom bare for at sige farvel. Farvel. Ja. Ja, men mindre du vil tage med mig, selvfølgelig. Hvor skal du hen? Bare væk. Jeg er træt af byen. Jeg er træt af det hele. Det har jeg været længe. Men det var først, da jeg så dig, at det gik op for mig. Jeg har været så elendig på. Men jeg fik et håb, da jeg så dig. Så hvad siger du? Vil du tage med mig? Henriette, det kan jeg ikke. Jeg hører til her. Jeg føler mig allerede hjemme. Nej, det ved jeg, du ikke gør. Det kunne jeg tydeligt se første gang, jeg så dig. Men det er mig, der er noget galt med, ikke? Du vil ikke have mig? Er det ikke rigtigt? Jamen, der er ikke noget galt med dig, Henriette. Selvfølgelig er der det. En eller anden grund er der vel til, at ingen mand gider, når du går i seng med mig, så bagefter ingenting. Men jeg troede, det ville være anderledes med dig.
over det. Jeg har det brændfuldt, tak. Ja, jeg elsker at blive valgt fra. Ja, det er jo godt min mening med livet. Farvel, Paul. Tag, Frau. Was machen Sie hier? Ja? Was machen Sie hier? Schweine! Bitte, ich bin nur mit der Wehrmacht. Narzissten! Schweine! Halt! Herr Vogel! Nur die gamle dame? Hör auf damit! Ich verstehe kein Dänisch! Hvad fanden har hun gjort dig? Tysker svin! Aufhalten! Sofort! Schnell! Dicht! Papier! Jetzt! Steffer! Papier! Schnell! Steffer! Jetzt! Så vi stod bare der på dækken og ventede på at blive boret.
De ved, at de indhenter os inden for en time, og der er totalt vindstille, så vores sejl, det hænger bare slapt ned, og deres dieselmotor, det larmer som ind i helvede. Og de der siameser, de skulle ikke til at spøge med, så de venter bare. Og så lige pludselig, deres motor bryder sammen, og det er kun én sømil væk. Og i det samme, så kommer vinden tilbage, og inden længe er vi på vej over alle bjerge og tilbage til Danmark. Det må have været frygteligt. Ja, men heldet tilspiller altid de retfærdige. Det har jeg altid troet på, og den dag fik jeg det virkelig bevist. Jeg ville skidt i bukserne. Jeg stak sgu også bræk hele vejen hjem. Og søfolk lugter alligevel aldrig særlig godt. Jeg har forresten aldrig været i Aarhus. Smilets by! Jeg har ofte spaceret op og ned ad Ryesgade. På Landlov. Jeg fik lavet min pokerdag hos Luskede Tatoverer i Vestergade. Dejlig by, Aarhus. Dejlig by. Jeg savner dem. Jeg kan godt forstå. Jeg savner også pensionøren engang imellem. Der har jeg aldrig været. Det er en dejlig by. Ja, den er fantastisk. De smalle stræder der ved havnen og bådtrafikken. Og man kan se helt over til Sverige. Men nu føles det som om Aarhus er en by i Amerika. Og jeg nogensinde kommer tilbage. Jeg er sikker på det. Arne. Jeg tror sgu, vi har sparket småsten rundt længe nok nu. Sally? Ja? Kom du ikke lige over og sætte op med? Hvad foregår der? Ser du, Arne, den 9. april, der var vi nogle stykker, der trådte rundt ude ved Dr. Banke, og vi hørte, hvad der skete på radioen. Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig igen. Det var jeg aldrig i tvivl om. Så hvad skal du gøre, Arne? Man har jo ikke ligefrem lyst til at sejle i armene på tyskerne. Nej, det er klart. Nej, så vi sætter kurs mod England i stedet for. Siden den dag har der faktisk stået HMS på min båd. Altså, jeg var naturligvis nødt til at male over, at jeg sejlede tilbage for et par måneder siden, men stadig en britisk båd, ikke desto mindre. Hvad er det, du vil sige? Jo, det jeg vil sige, Arne, det er, at jeg jo ikke bare er kommet for at lege sjov og ballade med drenger og svingpjatter. Jeg skulle komme for at starte en modstandsgruppe. Er du alvorlig nu? Ja, Arne, det er jeg sgu. Så vil jeg være med. Det var lige præcis det, jeg håbede på. Men hvad er planen, og hvorfor det her sted? Britterne, de kalder det hiding in plain sight. Fordi hvis nu tyskerne kommer og finder de aspergetus, vi ikke har betalt 12 Ja, og de finder måske også noget førfornærmende graffiti ude på lokummet, eller de finder en masse stupide drengerød, der ikke kan tage noget som helst alvorligt. Det har vi nemlig ikke skjult særlig godt. Men de finder ikke bomberne, eller våbnene, eller optegnelsen over den tyske bådtrafik. Dem har vi nemlig skjult meget bedre. Jeg vidste, der var noget, der var hemmeligt. Du er meget kvik, Arne. Tak. Men Preben Anders, han ved ingenting. Preben Anders er nøgen til at holde det hele hemmeligt. Fordi han ingenting ved, så han stikker ud som en ligetron. Han er en helt perfekt afledning. Men hvad var så det der med høj og lang og høj? Jo, altså, Rakel satte jo lidt en kæmpe hjul på planen. Ikke at blive Brejber, selvfølgelig. Så jeg blev nødt til at give ham en chance, men så blev det svært at kigge overbevist. Altså, jeg ved, han er god nok. Han kan bare gå i panik, men når det virkelig gælder, så er han der. Han må bare acceptere, at han må lægge en form for depositum. Hvis nu du taler med ham åbent, så tror jeg i hvert fald på det. Meget vel. Den her skål er jeres indvielse. Og vi brødre og søstre bagefter. Ups. Stop. En stor en til dig, altså. Hovsa. Jeg kan sgu ikke give. Skål! Asger, jeg har altid drømt om at være med til at kunne gøre en forskel. Tak. Tak for mig også. Nok med gloserne. Min overfra ligger oppe ved Helsingør, og man kan så bare se helt over til Helsingborg. Altså, hvis det var, så kunne du svømme over uden problemer. Hvad mener du? Jeg mener, jeg kan ikke bare holde skjult her. Du bliver nødt til at føre dine forældres arbejde videre.
Præcis. Det er jo et perfekt sted. Men hvor mange overfarter er der? Jeg har 1 om ugen, men det kunne sagtens blive 3. Og jeg kunne nok have 5 personer med hver gang, så det er jo bedre end ingenting. Jeg vil altså ikke være en byrde for jer. Jeg har allerede gjort så meget. Gud, Vi har bare siddet her og drukket. Jeg er klar til at knytte mine næver for dig bare. Og det samme er jeg sikker på gælder for min ven Arne. Vi vil hjælpe dig. Jeg må bare håbe, at jeg har undervurderet god pige Agnes. Men under andre omstændigheder, så har vi travlt. Hvad er det for breve, du har med? Det betyder alt for mig, det I gør. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal takke jer. Men hvad står der i de breve? Det er lister. Lister over de familier, der formentlig bliver taget først. Bestyrelsesmedlemmer, høje poster. De aner stadig ingenting. Men det er jo perfekt. Så har vi jo en rute og en prioriteret liste. Det må simpelthen i gang. Kom. Vesterbroens gader. Jeg husker det som det var i går. Vi gik gennem smukke, smalle stræder. Vinden der blæste i mit hår. Jeg var sanselig beruset, stadig hverken suset fra i går. Dengang var der liv og glæde dage. Solen gik ned til den stod op. Vi boede i byen uden mage. Pigerne sagde aldrig stop. De kom en nat og hæv det hele bort. Festen den blev lukket og byen den blev sort. Men jeg vil ikke lade det slå mig ud i morgen. Når jeg vil danse hele natten uden sove. Og der skal ingenting at være her i valsen. Nej, jeg skal bare hælde søller ned i halsen. Så kunne det jo være det igen, det står at være en Københavns snu. Så den historie ude håber jeg. Jeg føler at skønheden forsvinder. Og alt det groteske vinder frem. Så stod jeg på fjerne høje tinder. Det kulde og blæst langt fra mit hjem. En morgen stod jeg op, og der var jeg helt alene midt imellem alle hver for sig. Men jeg vil ikke lade det slå mig ud i morgen. Nej, jeg vil danse hele natten uden at sove. Og der skal ingenting at være her i valsen. Nej, der skal bare hældes brændevin i halsen. Så kunne det jo være det igen, det sjov at være en Københavns snu. Så den historie ude håber jeg. Håber jeg. Håber jeg. Håber jeg.
Leif Rasmussen. Ja, det er mig. De er lejer på den her adresse. Det er korrekt. Jeg er her i et ubehageligt ærne. Javel. Hvad drejer det sig om? Det drejer sig om deres valginde. Hvad er der med hende? Hun er død. Hvordan? Hjertestop. Hun døde uden smerter. Herr Rasmussen, lidt mere kondolerende. Ich versuch nur zu helfen. Dankeschön. Det gør os ondt. Tak. Vi har prøvet at kontakte hendes familie, men der er tilsyneladende ingen tilbage. Det var min forståelse, at hun havde en bror i Aarhus. Mange tak. Det kigger vi nærmere på. Endnu en gang. Det gør os ondt. Sørensen, kom ind. Hvad er der galt? Hun er død. Hvem? Fru Sørensen. Jeg har lige fået det at vide. Hvordan? Hjertetilfælde. Der stod 2 tyske soldater ude foran døren, da jeg kom hjem. Jeg var ved at pisse i bukserne. Jeg troede, de havde opdaget det hele. Et øjeblik overvejede, om jeg skulle flygte. I så fald havde jeg nok været død nu. Det er jeg ked af at høre. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det her. Der er også noget andet, jeg må fortælle dig. Jeg har hørt det. Hvordan? Henriette. Hun fortalte mig om hende pige. Jeg er ikke klar til det her. Jeg har slet ikke set det komme. Men det er ude af mine hænder. Det er ude af vores alles hænder. Du behøver ikke tage del i det. Jeg vil ikke bringe dig i fare. Det er især ude af dine hænder. Jeg er din bror. Tror du virkelig, jeg vil lade dig stikke? Nej. Jeg elsker dig, bror. Jeg står i gæld til dig. Johanna? Ja, vi er Romeo og Julie. Vi er Sixten Spar og Elia Madigan. Du og jeg, bror. Vi er brødrene Wright. Brødrene Gershwin. Vi er brødre. I tykt og tyndt. Kom langvejs fra til den store by. Vi havde drømmene med, da vi tog afsted. Vi havde alt mellem jord og sky. Men så slog lynet ned. Alt blev mørkt, da vores skib gik ned. Og selvom broen er brændt og ilden er tændt, vil vi være ved. Og jeg ved, intet splitter os. Vi står imod med fælles blod. Ja, jeg ved, intet splitter os. Du kan regne med mig, som jeg regner med dig. Så kan vi gøre alt, vi gør det samme. Så står vi stadig op, når det er slut. Dagen kommer, hvor alting er forbi, vil vi stadig stå fast, selv med knækket mast, på en mørk og kroget sti. Men før det går så vidt, lad ske hvad der sker, lidt efter lidt. Og selvom broen er brændt og ilden er tændt, vil vi vare ved. Og jeg ved, intet splitter os. Vi står imod med fælles blod. Ja, jeg ved, intet splitter os. Du kan regne med mig, som jeg regner med dig. Så kan vi gøre
mere. Vi bliver ved, vi to, for evigt. Og jeg ved, intet splitter os. Vi står imod med fælles blod. Ja, jeg ved, intet splitter os. Du kan regne med mig, som jeg regner med dig. Ja, jeg ved, intet splitter os. Vi står imod med fælles blod. Ja, jeg ved, intet splitter os. Du kan regne med mig, som jeg regner med dig. Så kan vi gøre alt, vi gør det sammen. Så står vi stadig op, når det er slut. Så står vi stadig op, når det er slut. Så står vi stadig op, når det er slut. Jeg elsker dig, bror. Jeg elsker også dig. Kan jeg hjælpe? Ja, jeg er her for at tale med hr. Schmidt. Hr. Schmidt sidder med lige nu. Jeg er her i en vigtig anledning. Jeg sørger. Hvilken? De må ikke få mig til at sige det. Jeg beklager, men hr. Schmidt har ikke oplyst mig om noget med. Det må komme igen i morgen. Hvad mener du? Jeg blander mig ikke i hr. Schmidts private anliggender. De misforstår. Jeg er her ikke for at møde hr. Schmidt. Jeg er her for at angive en situation. Et øjeblik. Tak. Herr Vessel. En ung kvinde er her med oplysninger. Det er godt se hende ind. Og Schrøder? Ja? Vi behøver dem ikke med i dag. Tag hjem. Ja. De kan gå ind nu. Tak. Sidney, Tak. jeg kan forstå, at det er en veninde af min datter. Det er rigtigt. Hvad er det, de har at sige? Hr. Schmidt har mange anlægner. Jeg har været vidne til noget, som jeg mener, de bør have at vide. Der er den... Det drejer sig om en gammel krogstue, der er blevet taget i brug til ulovlige sammenkomster. Jeg så. Og hvilken del har de selv haft i dette? Ja, jeg har selv deltaget. Men jeg har indset det forkerte i det. Det er godt, at de er kommet her. Jeg er ikke uden retfærdighedssans. Hvis de blot fortæller mig det hele, så skal de nok blive holdt udenfor. Tak. Altså... Men først må jeg have nogle navne. Ja, Preben Rasmussen, deres datters forlovede. Ja, han er lederen. Naturligvis. Jeg sagde jo, at de ikke bare skulle have ham slippe. Det sagde de. Det sagde de i hvert fald. Hvad melder sig blandet? Jeg giver dem kun flere navne på én betingelse. Er de i en position til at forhandle? Hvis de vil have mere at vide, så ja. Meget vel. Sig frem. Poul Rasmussen. Han skal holdes udenfor. Jamen, at denne Poul Rasmussen, der er ikke en del af det hele. Nej, de har tvunget ham. Det ved jeg. Han er uskyldig. I så fald, så skal han holdes udenfor. Men fortæl mig nu det hele. Hvilke ulovligheder er det, der foregår? Ja, for det første bliver der serveret smuglervarer. Ja, så. Hvad ellers? Ja, desuden så holder de en flygtning i skjul. En Rakel Goldschmidt. Og de har selv været vidne til alt dette. Men jeg har indset det forkert i det. Jeg mener, de spilder jo deres liv
Samuelsen. Und was hat diesen Johannes Samuelsen mit det hele at gøre? Hun er en del af affæren med Rakel Goldschmidt. Var det alt? Det var alt. Und adressen? Ja. De skal have mange tak. Selv tak. Jeg ved ikke, om de forventer nogen form for belønning for alt dette. Nej, bare Poul Rasmussen bliver holdt udenfor. Udmærket. Ja. Vi vil straks tage affære. Godt. De kan godt gå. Ja, ja, Med det samme. ja. Tak. Hej, Arne. Hej. Sover. Har du været her hele natten? Og hvornår har du sidst sovet? Asger, han er taget afsted til Helsingør, og jeg vil ikke lade hende være alene. Så jeg vil egentlig have sovet her, men jeg kan ikke rigtig. Jeg tror, jeg har for mange ting i hovedet. Fru Sørensen er død. Hvad? Hvordan? Hjertetilfælde. Vi er nødt til at fortælle det til hende. Hun har lidt så meget. Nu har hun ikke nogen tilbage. Jeg synes, vi skal lade hende sove bare lidt endnu. Hvor er Asger henne? Asger, han er taget afsted for at ordne nogle ting. Der er noget, vi er nødt til at tale om. Hvad? Asger og Sally, de forbereder nogle ting i Helsingør. Prøv at læse det her. Hvad er det her for nogle navne? Det er navne på mennesker, der er i fare for lidt samme skæbne som Rakels forældre. Mennesker, vi er nødt til at hjælpe. Nej, se. Samuelsen. Det er Johanna. Altså, hvad kan vi gøre? De skal hurtigst muligt med Asgers overfart. Vi starter med Rakel i aften. Der er ikke nogen tid at spille. Og det er en beslutning, jeg har taget uden mig. Du var her jo ikke. Vi ville også have gjort det alligevel. Også uden dit samtykke. Så I stoler ikke på mig? Det er ikke det, det handler om. Du er også nødt til at snakke med Asger om det. Du kan tale med ham, når han kommer tilbage. Jeg vil have Johanna med i aften. Det kan godt lade sig gøre, men så skal du skynde dig. Vent på mig. Selvfølgelig. Det gør vi. På gensyn. Vi er nødt til at lukke ned. Det er blevet for farligt. Det var en dum drøm. Jeg har været så dum. Jeg stoler på dig, men vi er nødt til at vokse. Der er bare større ting end os. Det var sjovt, så længe det varede. Det var det. Men det er ikke slut endnu. Hvad mener du? Det er Asger, der skylder dig en forklaring, Preben Anders. Bare kald mig Preben. Preben! Hvad er der? Vi må væk herfra, det hele er forbi. Hvad er der sket? Men det er Henriette, hun har stukket os. Hun har fortalt min far det hele, han kan komme hvert øjeblik, det skal være. Henriette? Jeg kan ikke tro det. Men jeg hørte hende selv på min fars kontor, og jeg troede, jeg kendte hende. Du sagde, hun var god nok. Vi havde ikke behøvet at fortælle hende noget. Undskyld. Hvor skulle jeg vide det fra? Hun er min bedste veninde. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Du vidste ikke noget. Så noget er der ingen, der ved.
tide nu. Vi bliver nødt til at advare Paul. Og hvad med Asger? Det er lige meget med Paul. Jeg hørte, han lade det bede, at han holdt udenfor. Men Johanna? Ikke et ord for Søren. Selvfølgelig ikke. Hvad sker der? De er blevet stukket. Men en af os bliver altså nødt til at tage afsted for at indhente Paul. Jeg tror godt, vi kan nå det. Og så tager vi andre til Helsingør og beder Asger om at vente. Jeg skal nok gøre det. Jeg finder Paul, og så tager jeg andre afsted. Så mødes vi på jer i Helsingør. Okay. Men vær forsigtig. Drømmermusen! Luk op! I fyrens navn! Nej, ikke nu! Hvad gør du? Vi tager baggangen. De ved ikke, vi er her. Luk op! Okay, fint, vi gør det. Jeg finder Paul, så tager I afsted. Hvis jeg ikke er tilbage om 2 timer, så... Så venter vi længere. Det lover jeg. Kom nu, skynd jer. Ryk dig! Hej. Verdammt! Hvad så? Hold min jakke. De bliver her. Så tager jeg ud og finder denne Johanna Samuelsen. Hvad laver de her? Hvad? Nej. De har fortrudt. Nej. De har kommet for at advare dem. Nej. Det var ikke en del af aftalen. Nej. Hvad så? Anne-Marlene. Nej. De må vide, at jeg ikke kan udstå stikkere. Forrætteri er den værste forbrydelse af dem alle. Johanna, luk op. Paul? Vi må afsted. Hvad? Hvorfor? Hvorhen? Jeg forklarer det på vejen. Skynd dig nu at pakke. Vi er travlt. Hvad sker der? Du er i fare. Skynd dig nu. Hvad med mine forældre? De kommer senere. Hvor skal vi hen? Til Sverige. Sverige? Jeg vil ikke til Sverige. Det bliver du nødt til. Jamen, Jeg vil ikke miste dig. jeg vil blive hos dig. Det kan du ikke. Stol nu på mig. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, men hvad er det, der sker? Stol nu på mig, når jeg siger, det er nødvendigt. Jamen, jeg vil ikke væk fra dig. Du må ikke tænke sådan. Vi kommer til at være sammen. Det lover jeg. Jamen, hvornår? Hvorfor vil du ikke fortælle mig, hvad der sker? Johanna, jeg elsker dig. Jeg har aldrig været mere lykkelig i hele mit liv. Jeg ved da godt, du må afsted, min ven. Vær dog ikke så bleg. For jeg er sikker, ganske sikker på, vi ses igen. Imens så venter jeg. Selv når vi ikke står på en og samme jord, ved havet som nu skiller os, slet ikke skille spor.
afsted nu. Du må afsted, så pas nu godt på dig selv. Og kom nu sikkert frem. Jeg må afsted nu. Jeg må afsted, men jeg vil ikke sige farvel. Jeg ved, jeg kommer hjem. For vi bevarer ved i vores kærlighed. Vi hører sammen, du og jeg. Vi rejser samme vej. Vi rejser samme vej. Vi rejser samme vej. Johanna! Paul! Hvor er I? De er her ikke. Preben Rasmussen. Herr Schmidt. De er anholdt. Hvad med de andre? Dem skal vi nok få fat på. På et tidspunkt, så vil de vende tilbage til jeres lille bowling-snakkersted. Og så. Hvad finder de så morsomt? Kommer for sent. Hvor blev de af? Jeg ved det ikke. Du ved vist mere, end du siger. Nej. Herr Rasmussens bror, formoder jeg. Poul? Poul Rasmussen. Hvor er deres bror? Det ved jeg ikke. Jeg vil råde dem til at tale. Men jeg ved det ikke. Jeg ved, de ved noget. Kan du ikke lade os gå? Hvad? De sagde, lad os gå. Jeg kan bare sige, at vi ikke har været her. Hvad mister de ved det? Desværre. Enten så taler de nu, eller også så taler de om en uge, når de ikke har nogen tænder til det. Jeg har jo sagt, at jeg ikke ved noget. Tag! Stop, se dig omkring. Hør al den larm. Alle de folk med al den harm. Er det perfekt? Er der ingen skov? Er du tilfreds med at stå, hvor du står? Er du lidt dummer? Virker jeg for dig? Er det hele kaos? Er vi helt forladt? Jeg drømte mig i nat en lille drøm om stille ro. Nu siger jeg dig, vi må gå samme vej. Vi er jo nok i samme sko.
dig. Du er som mig, vi er som en, selv hver for sig. Drømmer du mund, tænker du som jeg, så rejs dig dog op og gør det som mig. Taler jeg i tunger, virker jeg besat, er det hele kaos, er vi helt forladt. I dine øjne er den samme drøm om stille ro. Nu siger jeg dig, vi må gå samme vej. Vi er jo nok i samme sko. Verden er forandret, kan du ikke se. Jeg kan mærke varme, det er ved at ske. Vi har den samme drøm, en kærlig drøm om stille ro. Nu siger jeg dig, vi må gå samme vej. Vi er jo nok i samme sko. Vi er jo nok i samme sko. Vi er jo nok i samme sko. Så hvad siger du? Beklager. Men regler skal overholdes. Hvad satan? Det tror jeg. Jeg har slået en anden mand ihjel. Jeg er ked af det. Kan du tilgive? For hvad? Det er min skyld, det hele. Jeg fortalte ham det hele. I må skynde jer væk. Undskyld. Paul, vi må afsted nu. Ja. Vi kan ikke gøre mere for hende. De andre kan ikke have taget til Helsingør. Kom. Skynd dig. Paul! Joanna! Jeg kommer for sent. Jeg kommer også altid for sent i skole. Jeg er skudt nu. Jeg ligger i en pøl af mit eget blod. I en fantasi, der er virkelig. Og jeg kan ikke kæmpe imod. Var jeg bare stukket af. Nu i dag fortryder jeg, at det var mig, der skulle rejse væk i nat. Jeg føler mig forladt, for nu er det i gang. Svanen er vagt, den synger sin sang, og alle forbi, der er intet at sige. Jeg drømmer mig bort, for verden bliver sort. Jeg kan ikke blive her. Jeg er træt af alt, der sker og ikke sker.
være fra slaget, før det går i gang. Bliver jeg aldrig fri for mit hysteri? Er jeg høj, eller er jeg lang? Måske jeg skulle gå min vej, skamme mig, lægge mig ned, til jeg får fred. For jeg kan ikke blive her. Jeg er træt af alt, der sker og ikke sker. Nu er det i gang, spændende vagt, den synger sin sang, og alt er forbi, der er intet at sige. Jeg drømmer mig bort, for verden bliver sort. Jeg kan ikke være her mere, for jeg er træt af alt, der sker og ikke sker. Er det i gang, svanen er vagt, den synger sin sang, og alt er forbi, der er intet at sige. Jeg drømmer mig bort, for verden bliver sort, og jeg kan ikke være her mere, for jeg er træt af alt, der sker og ikke sker. Held og lykke, brormand. Kongeriget Danmark. Tegn på et sindelag, der ikke er helt os selv. Og vi knokler rundt som får i kongeriget Danmark. Var engang, har vi alligevel verden banker på, og vi går selv i stå. Vi stopper med at gå, vi drejer rundt i kongeriget Danmark. Tegn på et sindelag, der ikke er helt os.